I dag vil jeg lave en video om, hvad det var, jeg fik til juleaften, så jeg begynder nu. Jeg fik sådan nogle her, hvis du kender. Sådan her højtalede bukser, eller bukser med shorts, fordi jeg er rigtig sej, og det er fra Dixon. Og sådan ser det ud. Ja, når det er højtalede. Og så fik jeg den her. Den her sat den ud bagpå, og sådan her sat den ud foran. Den er meget, meget gammel. Ja. Så fik jeg, og det var jo lidt baby, eller fjerde. Så fik jeg sådan en her. Så sådan en med korte ærmer. Og så går den hertil. Okay, og den går sådan her bagpå, og sådan her foran. Og så har den sådan en lille bønne. Ja. Made in China, står der, og så er den fra H&M. Kan du se det der? Ja, det kan. Okay, og så har jeg meget, det er fordi, at vi bor på landet, eller det gør vi også, vi bor hjemme nede på landet, sådan, jeg har sommerhus op på landet, og der er det der weekend, så derfor så har vi købt sådan en her, så det er meget, meget, meget tykke strømper, som er de her dejlige fede, og de kommer fra Kvickly. Jeg ved ikke, om det stadig er, men ja. Og så har jeg fået en cardigan, der er lindagtig fra H&M. Jeg fik den her. Og når jeg går så bare sådan her. Står der ikke mere om det. Og så har jeg fået sådan her højtalede bukser. De går kun til lige under knæet. Den her ser det ud foran. Jeg har også fået nogle andre højtalede bukser, og de er helt lange. De går helt ned til her. Og så skal vi så, de her, de går hertil. Så. Og det er fra Dexter, eller jeg kan lige være, hvis det er det. Det ser sådan her. Dexter, der. Okay. Og så er de her, de er også højtalede. Og der er sådan lidt smask eller hvad der. Og de har kun også fra Dexter. Ja. Og så var det det. Jeg håber, I kunne lide den. Og jeg laver en Ask Me. Ask Me, ja. Så hvis du vil være sød og skrive nogle kommentarer dernede, og så næste. Håber, I kunne lide den, og så ses vi i næste video, som er Ask Me. Og hvis I ikke har lavet, eller hvis I ikke har sådan vildt mange spørgsmål, så laver jeg en eller bare